Her er en mand. Og her er et hjul. Med rustne usamarbejdsvillige møtrikker. Det bliver en ulige kamp. Han har nemlig været i Biltema. Kom bare an, kompressor. 1899. Blow me away, møtrikspænder. 499. Dundkræft, der burde hedde ondkræft. 799. Buk, der aldrig bukker under. Fra 6990. Nu skal der laves hjulskift. Der får pitten i Formel 1 til at ligne en børnehave. Der skal... Det der, det kan du godt glemme. Du har lovet, at du skulle give mig massage. Massagepude 299. Meget mere end bare bil.